Hej og velkommen til Sejers nye læreunivers for børn. I dag skal vi kigge på ligger eller lækker. Men hvorfor præsenterer vi L-I-G-G-E-R og L-A-G-G-E-R? Det er jo fuldstændig tåbeligt, men det er det faktisk ikke, fordi det hedder bogen ligger på bordet. Den ligger. Og der kan du se, at vi har stadig det med i. Det er simpelthen fordi, at når det er, vi siger, at den hedder ligger, så er det stille. Og der er faktisk 2 huskeregler på, at vi kan huske det. Den ene, det er, at I står sådan her, stille. Og et A, det bevæger sig jo i den der takt der. Den er jo sådan en snore rundt omkring på hele. Og så er der også en anden en. Når det er, man siger stille, så er det stille. Og det er jo i, når den ligger stille. Så man kan jo huske det på, at stille, det med i, og bevægelse er med A. Og så kan vi også huske det på den måde, at jeg lige har sagt det på. Så vi siger, at bogen ligger på bordet, det med i, fordi at den ligger stille. Jeg lægger bogen på bordet. Det er med A, fordi at den er i bevægelse, når den bliver lagt på bordet. Prøv lige at se her. Den her, jeg har hånden her, den her tus, bevæger sig jo i bevægelse, når jeg sætter streg under i'et og æ'et. Og så lægger jeg jo den her op her. Fordi jeg lægger den, og den er jo bevægelse, når jeg lægger den, og så ruller den også lidt rundt til at starte med. Men når det er, at den bare ligger stille på bordet, så kan du jo se, så har vi lige øje her. Den ligger helt stille, og det er altså fordi, at det er med i. Det var det for i dag. Tak fordi I gad at se med.